alle sammen, og det er The Black Gamer. Og jeg Ja, og vi prøver en bane, der hedder Deckcraft i Left 4 Dead. Og ja, vi er ikke campe i dag, fordi vi gider ikke rigtig at campe i dag. Ja, så har vi normalt. Hvad fanden sker der for mig? Og jeg også, ja, og jeg er Zoe. Francis. Fordi Zoe er hun. Så det er ikke for at have Francis. Må du skyde? Oh my god. Jeg er sølvsvær. Hvor fanden fik du det? Det er sjovt. Der er en økse over. Yay! Fuck you. Du kan lære at lose. Okay, Der er sådan herude. ja. Go! Yeah. Yeah! Fanden, fuck de nice, de er sammen her. Undskyld. Hey, en CD. Fuck CD. CD. Har du fået det cool, det her? Okay, hey, Nick. Ej, Nick. Jeg laver lidt blowjob. Anders skulle lave blowjob på. Okay. Hvor er det dumme, at spille med? Og så laver jeg blowjob på dig. Nej, det kan jeg jo ikke. Du er pige. Jeg giver mig. Hey, jeg kan kunne se det her. Henrik! Og rockmusik. Boomer, boomer! Jeg ramte, det var sgu boomer. Oh my god, det vidste jeg ikke. Altså, bare fordi, at en creeper springer i luften. Det gør boomer også. Hallo! Hey! Hvad hedder det? Fanden, han hedder Enderman. Enderman. En basic beer. Hey, der er en knap her. Ja, men jeg skal lige have det kigge. Fuck. Det er Hey, et der er fælde. politi til her. Du skal slå om ryggen. Jeg har slået. Jeg kender godt lidt for det, for jeg har det selv. Ja, du ser spiller det. Jo. Det er fordi, jeg ser spiller på min anden. What the fuck, det er bare. Vi er rigtig nok Steam. Det er Justin Bieber. Nej, jeg er sgu ej. Det hedder anden elven. Det hedder Tibak. Nej, det hedder Amanda. Men lad os nu bare komme ud af, snemand. Det er en snemand. Ja. Tænk, hvis våben også var ude af Minecraft. En guld shotgun. Hey, ammo. Der er en bagved dig. Jeg nakker ham. Ui! Hey, Elisa her. Prøv at lægge dom på ham. Hvor er det? Hvorfor er det? Prøv at lægge dom på ham. Vi kan skubbe ham ud over. Læg dom på ham. Okay, jeg giver lidt sprøjt. Nej, det gør noget meget værre. Kan vi ikke komme her? Så ikke. Hvad er du? Cartoon Sparkers. Undskyld, Cartoon Sparkers. Så må jeg sige. Det er et job, ikke? Så er Cartoon Sparkers ligger her. Vi skal komme ud over. Nej. Hey, jeg har lige været inde. Kom, vi skal nu tage den. Nej, det går ned. Spitter! Hun er skelet! Hun tissede over. Hey, smukker. Spitter. Jeg ved, hvad du tager til. Jeg ved, hvordan det er. Ja.
på en vits. Nej, jeg har set vits på en YouTube-video fra det. Det er en kylling. Seriøst? Ja, det er en kylling. Okay, må jeg så tage et sponsor? Det ved jeg ikke. Jockey er... Det er Jockey. Det står der. Jockey. Seriøst? Jockey er spider. The fuck? Et brød? Nå, man kan æde det. Okay. Der. Her i det år, så er det nogle fine mennesker. De skal spille det. Hvor er det henne? Gå om på. Washer. Åbn det. Hej, Washer. Åh, ja. Welcome back. Welcome back. Åh, man kan åbne flyet. Welcome back. Vidste du det? Ja. Nå, det er Ja. Kom. Kom her. Hej, her. Jeg har... Ej! Hvad fanden laver jeg? Ja, det er Washer. Jeg er lige knivet. Læbe. Hey, vi skal have... Gider døren gå åben? Jeg slog ved ilden. Så min røg kraftigt ved ilden. Hey! Hvad er den hund, der hedder? Jeg har set hende før. Prøv at kigge. Ars. Jeg har set hende her. Er det godt også? Jeg har spillet med Ganske Spars også. Er det ikke... Jeg har lige set hende. Ja, det er så kan jeg lave det. Ja, det er så lækker så meget. Det er slik. Hey, hun der. Han er slinklæd. Nå, der er en af de der polititjenester. Oh my god, han er lækker. Vi prøver lige at stoppe videoen og starte igen. Det er lækker sindssygt. Jeg tror lige, vi skal indenfor. Oh my god, det er Safe lækker. house. Safe house er her. Coach ligger herinde. Dårligt. Eller vi skal på coach med i hånden. Så det er sikkert. Det var part 1. Det er lækker. Så vi ses en anden gang. Ja. Vi tør med.